Størrelsen og visionen af dine mål vil forøge potentialet af din selvtillid. Når du har en lav selvtillid, så vil du tiltrække negativ indflydelse, der forhindrer dig i at nå dine mål. Tag et kig på den klient, du handler med, eller det forhold, du er involveret i. Det er et faktum, at du altid forbinder dig med mennesker, du føler dig værdig at være sammen med. Det inkluderer såvel dine venner, såvel som dine klienter, hvis du har en forretning. Tag et kig på dine materielle ejendele. Tiltrækker du det, du føler dig værdig til at modtage? Den bil, som du kører i, det tøj, du går i, det hjem, som du lever i. Den totale kvantitet og kvalitet af dit liv er afgjort af din selvtillid og dit selvværd. Hvilket label sætter du på dig selv? Hver af os har et dusin, ja, måske endda flere hundrede labels, som vi har givet os selv gennem tiden. Jeg har gode manerer. Jeg er selvhævdende. Jeg er sky. Jeg er varm, venlig, dum, kort for hovedet, svær at komme overens med, doven eller fattig. Fordi vi handler, som vi ser os selv, er disse labels eller meninger dem, der styrer vores opførsel. Nogle af labelsene er nyttige, men hvis vi skal vokse og udvikle os, så er der nogle af disse labels, der skal ændres. Igen må vi passe på med, hvordan vi taler til os selv på. Problemet er her, at hvad en self-image vi har accepteret, så sætter det et loft for vores potentiale. Dette loft hænger ikke sammen med evnen til at bruge vores potentiale. Men vi kan kun handle og præstere, ligesom den person vi ser os selv som værende. Vi må med forsætlighed tage kontrol om med vores selvsnak, eller også så vil den kontrollere os. De meninger og labels vi har om os selv, kan ikke blive totalt slettet, fordi de er gemt i vores underbevidsthedshukommelse, men de kan blive flyttet gennem selvsnak. Den nye positive besked bliver den dominerende mening. Vi handler altid i forhold til den dominerende mening eller overbevisning. Det er vigtigt. Den vigtigste grund til at ændre vores image, når vi er utilfredse med noget i et bestemt område, er, at den kontrollerer vores præstation. Vores opførsel er automatisk. Indtil vi ændrer det billede af os selv, så vil vi automatisk fortsætte med at gentage den samme præstation. Vores self-image regulerer brugen af vores potentiale. Hver gang vi bevæger os væk fra vores self-image, så vil ængstelse og spænding sætte ind, fordi vi konstant arbejder som vi selv opfatter os som værende. Vores self-image er det, som vi tror, vi er i stand til lige nu. Når vi finder os presset af vores intentioner og situationer omkring os, som er uden for vores comfort zone og væk fra vores nuværende underbevidsthed hører til, så vil vi få ængstelse og spænding. Vi har ikke alene en intern comfort zone eller forventningsniveau, der handler om den opførsel, vi forventer os, men vi har også programmeret til det miljø, vi hører til. Vi har for eksempel et billede i vores underbevidsthed af den type af bil, vi skal køre rundt i. Den indtægt, vi fortjener. Den restaurant, vi føler os komfortable i. Og den situation, vi føler os godt tilpas i. Det vigtigste for os er at være opmærksom på, at hvornår vi finder os selv at vi afviger fra dette billede, så vil negative spændinger minde os om, at vi skal gå tilbage til der, hvor vi hører til, og presse os til at returnere til det miljø, hvor vi ud af vores underbevidsthed ved, at den hører til. Som du kan se, så gør denne reaktion, at ændringer bliver svære, i det mindste langsomme. Hver gang vi finder os selv i ufamiliære omgivelser, jobmæssige eller sociale situationer, så vil vi komme op med en logisk forklaring på, hvorfor vi ikke skal deltage, hvorfor det ikke vil virke, og hvorfor vi skal blive der, hvor vi er. Det problem er, at vi ikke kan forsætligt programmere den type af miljø, vi føler os komfortable i. Vores underbevidsthed absorberer det bare gennem observation, hvor den tror, vi skal være. Nøglen til forandring er evnen til at visualisere os selv i situationer, miljøer, biler, jobs, forhold eller karriere. Kun en levende forestilling i første person
sagt i nutid, vil ændre vores virkelighed. Dette bliver diskuteret grundigt i et senere kapitel, men lige nu er det nødvendigt, at vi forstår, at det at visualisere ikke er som at se en film. Kun billeder, man oplever og identificerer sig med i første person i nutid, vil ændre virkeligheden. Hvis ikke vi kan identificere os med billedet, så kan vi ikke have det, fordi det bliver ikke registreret i underbevidstheden. Hvis jeg ikke identificerer mig med den, som jeg visualiserer mig med, så vil jeg efterlades med et indtryk af, at andre mennesker kan være eller have eller gøre det, men ikke mig. Det er okay for dem, men jeg tror aldrig nogensinde, at jeg kan gøre det. Kan du se dig selv i dette billede? En forsættelig bekræftelse eller selvsnak kombineret med visualisering producerer det endelige resultat. Efterhånden som vi gør det igen og igen, så vil vores underbevidsthed snart acceptere det som sandt for os. I begyndelsen vil der være konflikt imellem dig, mellem hvor du er og hvad du har, og du vil acceptere, hvad du vil acceptere i underbevidstheden. En af de primære funktioner i underbevidstheden, lige meget hvornår, er at løse konflikter mellem hvad vi tænker på og hvad vi oplever i virkeligheden. Og fordi vores underbevidsthed er kreativ, så vil den begynde med at skabe det vi tænker på og hvad vi visualiserer. Den egentlige nøgle her er ikke at være forskellig fra dit billede. Modulér dit billede. Virkelig vækst og ændring begynder indefra og ud. Vi må først ændre det billede i vores sind. Efterhånden som vi gør dette, så vil vores comfort zone øges automatisk. Det bliver vores nye sandhed. Vi vil så handle i overensstemmelse med den nye sandhed eller overbevisning. Ved du, hvad der er dit self-image er? Tag et kig på dine handlinger, din opførsel, dine præstationer og spørg dig selv, hvad forventer jeg af mig selv? Og hvor føler jeg mig uden for karakter? Hvis du ser dig selv som fattig, så vil du ubevidst gøre ting, der får dig til at tabe. Når du taber, hvad plejer du så at sige til dig selv? Det er sådan jeg er. Jeg taber altid. Jeg har aldrig nogen penge. Dette forstærker billedet, hvilket igen får dig til at fejle, hvilket igen starter din selvsnak, hvilket igen forstærker det billede, og sådan fortsætter det. Mennesker uden penge føler sig som ofre, men hvad de ikke forstår, er, at de lever en selvopfyldende profeti. Det er derfor rige bliver rigere og fattige bliver fattigere. Det har intet med penge at gøre. Mennesker med et vindende self-image ser sig selv som vindere. Hvis de tilfældigvis taber, så accepterer de det ikke som deres skæbne. De ved, at det at tabe ikke er normalt for dem. De afviser det ved at sige, det er ikke ligesom mig, eller det er ikke den måde, at tingene plejer at ske for mig på, eller næste gang, så vil jeg ændre dette. Attitude er ekstremt vigtigt, når man afgør forskellen mellem succes og fiasko. Hvad er attitude? Attitude er den dominerende overbevisning. I sig selv er attitude hverken positiv eller negativ. Vurderingen af en attitude er altid i forhold til et mål. Først når vi har sat et mål, kan en attitude enten støtte os eller holde os fra at opnå dette mål. For eksempel er det at være introvert i sig selv neutralt, men hvis dit mål er at være offentlig taler, så vil denne attitude ikke støtte dig i at opnå dit mål. Den attitude, vi har udviklet, er skyld i, at vi søger eller undgår situationer. Vi samler de fleste af vores attituder op, uden bevidst at ville det. De er formet ubevidst. På den anden side, hvis vi har en attitude, der er skyld i, at vi undgår situationer, så kan vi lave en bevidst beslutning om at ændre den. Alt hvad vi skal gøre, er at lave en ny bekræftelse, visualisere det endelige resultat, hvad vi vælger som reaktion, lave et nyt billede som en person, der har denne emotionelle reaktion.
Du kan visualisere dig selv som søgende, eller i nogle tilfælde undgå ting, hvis du vælger en bestemt handling i dit liv. Attitude tillader os at gro, eller forhindrer os i at gro, afhængig af hvordan vi bruger den. Underbevidstheden er et system, som fungerer ligesom en kasseafstemning. Den vil altid sikre, at vores billede af virkeligheden bliver sandt. Den vil forhindre os i at gå for forstanden, fordi vores underbevidsthed optager vores tankevaner, uanset hvad enten vi arbejder med valid information. Er denne information passende i forhold til vores mål i dag? Er denne passende i forhold til hvad vi vælger at vælge denne gang? I håndteringen af vores verden omkring os, så er vores handlinger baseret på disse tankevaner, som er accepteret af vores underbevidsthed. Vi er nødt til at undersøge vores tankevaner for at se, om de er relevante for vores succes, og hvilke der fremmer vores fremskridt mod vores mål, og hvilke der ikke gør det. Vi vil enten blive der, hvor vi er, eller gennem et bevidst valg overbevise os selv om, at det er i vores bedste interesse at ændre sig. Hvis vi vælger at ændre os, så bliver vi nødt til at visualisere os selv i denne overbevisning. Konstruktiv selvsnak og fantasi tager loftet væk fra vores forudindfattede evner og tillader os at vokse i en kontrolleret måde, uden stress, spænding og negativ feedback. Vi må forstå, at vi har et overordnet self-image, såvel som et specifikt self-image, på bestemte områder i vores liv. Hvert self-image er dannet på samme måde. Det er opgaven for min underbevidsthed, at kreativt sikre, at jeg altid handler i overensstemmelse med sandheden, som jeg ser den. Min indsats, hvordan jeg handler og opfører mig, er kontrolleret af mit self-image.